Spændte og forventningsfulde samledes næsten hele den kongelige familie til koncert, da prins Henrik i aftes på Stærekassen skulle afsløre den skulptur, han selv har lavet til den kongelige livgardes musikkorps. Skulpturen blev afsløret i pausen, og det var orkestrechef Erik Enstrøm, der bød velkommen. Må jeg i ærbødighed anmode deres kongelige højheder, prins Henrik og prins Christian, om at komme hen til skulpturen og foreslå afsløringen. For mig at kunne skænke den skulptur til Kongelig Musikkorps, og jeg håber, de vil være inspireret til guldmusik. Gaven var pakket ind i en forrygende koncert i Stærekassen, hvor grevinde Susie og grev Ingolf var blandt de første spændte kongelige gæster, som derefter ankom i godt humør og fulde af forventning til koncerten, hvor der i øvrigt også blev danset. Jeg vil gerne give også et fotografi af mig. Det er kun en fotografi i anledning af dagen, og det vil stå i deres bodybuild. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.